alle sammen og velkommen til endnu en Badline PvP video, selvom det er nummer 1. I hvert fald så kan jeg velkommen en ny serie på min kanal. Den her den kommer ud, når jeg har noget chill at snakke om, eller noget andet, og så videre, så videre. Det her det kommer bare til ligesom at være topic-ting, og så helt afslappning, mens I kan se på, at jeg er PvP'er, i stedet for, det er bare pisse kedeligt. Men ja, i hvert fald, jeg håber, I nyder videoen, og så smid et like. Kan vi komme op på 100 likes, så vil jeg være sindssygt glad. Og ja, thumbnailen er lavet af Suxar Graphics, og ja, ses in game alle sammen. Hej hej. Så er vi i gang med første game, og I skal lige vide, at jeg er mega lort lige nu, så jeg er første gang jeg PvP i dag, så der står excuse, men altså, nu kan vi bare lige prøve her og se, hvordan det går. Det jeg skal snakke om, det er Vitalix UC, og Vitalix UC, det, hvis I ikke har set min video, så er det et UC, og der er mange af jer, der har misforstået det. Det er ikke et UC, det er mange UC'er. Altså, det vil sige, vi tweeter ud, når vi holder flere UC'er, det er ikke kun et. Så I skal følge med for at komme med i de andre UC'er. Altså, det første UC af dem, det holder vi i morgen. Det vil sige søndag på min fødselsdag. Det er den 25. og der kommer til at være 25 slots, og så 25, der kan være med. Når den her video den er kommet ud, så har vi allerede tweetet, og der er linket, så ved det. Nede under Twitter-sektionen i min beskrivelse, der står der Vitalix UC, og så der kan I simpelthen finde Twitteren, og så gør jeg ind og følge den, og så hvis I vil være med i de andre UC'er. Ja, jeg kommer til at livestream det den her gang. Jeg kommer ikke til at recorde det, men det tror jeg virtuelt han gør, så det er i hvert fald det, jeg vil sige. Yes, altså, jeg kommer, enten mig og virtuelt, vi kommer til at være med lige meget hvad i hver UC, altså en af os, fordi at det er vores UC, sådan vi ligesom har sammen. Ja, det bliver sådan en ugentlig ting, det har jeg vist også sagt, men i hvert fald gå ind og så deltage. Jeg kan, altså hvis I ikke har set videoen, så gå ind og se den, så kan I se, hvordan I skal skrive for enter. Ja, det bliver simpelthen, 25 players, FFA, 0 cut clean, eller ikke, det er ikke med noget cut clean eller noget som helst på. Det bliver bare med golden hits og no nether, og så bliver det med scoreboard, og så kommer der til at være sådan meetup efter, hvad er det? Efter 60 minutter, så står der sådan meetup og blive en dragon bar. Håber på, at vi kan få lavet virtuelt lige i gang lige nu, mens jeg laver den her video. Så håber på, at vi kan få lavet sådan en dragon bar oppe i højre hjørne, eller oppe i toppen af skærmen heroppe, så som vi så kan, hvor der så er sådan en countdown på til hvornår I skal gå til meetup. Yes, og vi kommer ikke til at ringe op i noget call, det bliver bare en server I kan join, og så går vi i gang, altså. Sådan er det. Yes. Så jeg håber ikke, der kommer til at være nogen box. Vi kommer til at tænke på alt altså, der kommer ikke til at være PvP til at starte med og sådan nogle ting. Og heller ikke de første 20 minutter kommer der ikke til at være PvP til. Så det bliver også fedt. Og ja, I spawner, altså min plan er, at I kommer til at spawne i sådan en box, og så kommer jeg egentlig med. Når det er, I skriver det, som jeg eller det jeg har sagt i min seneste video, eller i den video, som jeg har sagt, I skulle skrive i, gå ind og tjek den ud. Altså, så er det helt meget lettere. Bagefter den her video. Når det er, I har skrevet det, så kommer I automatisk på whitelisten. Så hvis det er, I ikke når at join, eller når jeg kommer, så altså, I kommer alle sammen på whitelisten. Så dem, der ikke når det, de andre, de kommer så, altså dem, der så ikke nåede det, de kommer så ikke af whitelisten. Eller dem, der nåede det, hedder det. De bliver på whitelisten, og de andre, de bliver bare røget af. Så hvis for eksempel 25 mennesker nåede det, der var sådan 3 andre, altså der var tilmeldt 28 plus mig, så du siger 30, der var tilmeldt. Siger der 30, der sådan sagt, at vi kommer, så er det de 25 første, der joiner serveren, der får lov til at være med. Og så fjerner vi bare de andre for whitelisten. Så mega anden. Ja, det er sådan set sådan, det kommer til at virke, og så starter det, og så går det egentlig bare ud på at flække hinanden, eller få din gear, og så flække hinanden. Jeg tror, det kommer til at være en, jeg tror, det kommer til at være en halv, eller en time, indtil der kommer meetup, og så er der sådan meetup indtil alle folk er døde. Men det bliver 25 mennesker, så der kommer til at være rigelige kills at få. I fremtiden så kan det være, at vi kommer op på hele 50 players, hvis vi holder et eller andet jubilæum, for eksempel som det er 10 eller andet, jeg ved det ikke. Det kan være, at vi kommer så langt. Det kunne i hvert fald være fedt. Ja, nu har jeg i hvert fald snakket i 100 år, så ja, jeg kommer tilbage i næste runde altså. Så er vi simpelthen i gang med næste runde. Jeg skulle lige have vejret, fordi at jeg kunne simpelthen ikke snakke mere. Jeg har snakket i uafbrudt de sidste, jeg ved ikke, 3 minutter eller sådan noget. De her videoer, de kommer ikke til at være
forfærdeligt lange som 15 minutter. Jeg tænker 10 minutter sådan. Og jeg håber, I kan lide Vegos SMP serien, og I vil se med i den. Jeg vil rigtig gerne have udvidet mit like goal, så hvis vi kunne på et tidspunkt komme op på 150 likes på nogle af mine videoer sådan, som standard, det vil jeg være rigtig glad for. Sådan, så det hele tiden bliver udvidet. For eksempel næste gang, så kommer det til at være nok til at være, lad os sige 120 likes. Nej, men lad os prøve at se, om vi kan få 120 likes i stedet for på den her video. Jeg ved godt, der står 100 likes i starten af videoen, men det er fordi Susau, han er jo bare så travlt, at han ikke kan lave en ny til mig. Men det må jeg så bare spamme ham til at gøre igen. Yes. Og ja. Så det er sådan, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal snakke om nu, som andet end gameplayet, og så ja, altså, men i hvert fald tusind tak for alt altså, jeg har gainet så mange subscribers her på det seneste, så jeg håber også, at vi kan blive ved med at gaine, gro i like-goalet, for eksempel, altså, fordi det der ligesom, der giver mig lysten til at lave flere videoer, så, han er sådan en, tricky motherfucker. Ja, undskyld, hvis jeg banner lidt. Det er med lang tid siden, jeg snakker. Jeg føler mig mega rusty egentlig. Det er sådan lidt nederen, men det må man bare tage med det. Så det er mere sådan, hvad jeg skal snakke om, og det ikke bliver alt for akavet, og ikke bare stopper midt i det hele, og med at snakke om. Men ja, vi vil også bare tage det helt chill nede på jorden, og stille og roligt. Og jeg håber, I kommer til det første Metallic UC. Jeg har faktisk fødselsdag i morgen, eller jeg ved ikke, hvornår I ser den her video, men jeg har fødselsdag den 25. januar, så der håber jeg på at få nogle penge, så jeg kan, ja, efter min konfirmation, så håber jeg på, at jeg kan få købt en ny computer, sådan, som jeg selv skal samle det, og få opgraderet mit setup. Jeg er også ved at prøve at se, om jeg kan få en sponsor, sådan en sponsor, der kan sponsore mig gear, og sådan nogle ting. Så der kan også komme en masse giveaways for jer, så det håber jeg i hvert fald bliver aktuelt. Yes. Jeg ved ikke helt, altså, I må gerne skrive, hvor langt I vil have, jeg skal lave de her videoer, fordi, altså, jeg laver en stor storypoll, så kan I skrive, altså, 10 minutter, eller 7 minutter, 10 minutter, eller kvarter. Det stemmer I. Hvis der er flest, der stemmer kvarter, så laver jeg kvarter, hvis der er flest, der stemmer 7, så laver jeg 7, eller 10. Altså, jeg tror, jeg har forstået det. Det er ikke noget med, at man skal oprette en account. Og til alle jer, der ikke har Twitter, jeg er så ked af det, fordi I kan altså ikke være med. I kan prøve at oprette en Twitter bare for at komme med i det her. Spørg jeres forældre. I behøver ikke at lave andet, altså, fuck det, altså. Hvis I ikke har en Twitter, så er jeg ked af det. I kan altid se med på streamen, så ja. Yeah. Og jeg er egentlig nu, der er vi er imod Andu for the win. Jeg tror faktisk, jeg har været mod ham her før. Der er rigtig mange inde på Badline, som jeg har været mod før. Ja, og jeg er ikke særlig god til PvP lige i øjeblikket, så det er det, jeg practicer lige nu. Fordi jeg til UC'et i morgen får delt nogle gode FNS. Hvis han ikke havde roddet med det, så havde han fået mig. Han er faktisk ret god med. Ja. Og jeg fik det bullet. Okay. Og han havde gabbel for satan, der også fik lige absorption også. Shit, okay, no more arrows, eller hvad? Oh my god, yeah, no more arrows, okay. Må jeg bare få mere FNS igen? Oh shit, okay, han har ikke mere FNS. That combo dog, eller det fik ikke nogen combo, men okay. Wow. Okay. Shit. Shit, han var god ham der. Nå. Jeg vil altid lige tage en ny. Det er det, der godt ved det her. Det er ikke noget med, at jeg skal bare dø. Altså, jeg dør hele tiden. Det er herinde, jeg practicer for at blive bedre til MCSG og sådan nogle ting. Altså, altså, der er ikke så meget PvP i forhold til på Badline. Det her, det er mere sådan træning totalt konstant PvP, hvor du bare kan blive ved. Der har man den gode for sektor, jeg bliver nødt til at koncentrere mig nu. Og jeg døde 100 b. Okay, vi tager lige en slapper her. Okay, ham er god. Go. Okay, fuck, han fik mig. Shit, han er god, ham er. Okay. Jeg håber, I kan lide de videoer, jeg redigerer i. Det kan også være, at jeg kommer til at redigere lidt i den her, når det er, jeg er sådan lidt awkward eller kedelig at høre på. Så, yes. Okay. Og I må faktisk også begynde at skrive igen. Jeg skal faktisk begynde at svare igen på mine kommentarer. Det er pisseirriterende, jeg ikke gør det. Altså, nej, ikke pisseirriterende, men altså, det er bare dumt, jeg ikke gør det, for jeg vil så gerne. Altså, klik for satan, jo. For satan. Ej, jeg bander så meget, det er helt vildt. Det er ikke meningen, jeg er ked af det, hvis det er, I ikke... Ja, jeg har en dårlig indflydelse på nogle af jer, hvis I ikke må bande eller sådan noget. Shit. Jeg havde ved scroll-knappen. Jeg er døde. Glem det. Nå, vi tager bare en ny. Jeg har tabt 2 gange træk nu, så nu... Andu for the win igen. Okay, der vinder vi nok. Okay, vi har 100 b. Go. Don't
fucking do that? Jeg er så dårlig lige nu. Jeg kan slet ikke stand en combo. Jeg bliver lige nødt til at blive lidt bedre. Okay, det er ham her. Ham kan vi godt tage. I skal bare vide, at det her, det er ikke min... Jeg er ikke helt op til standard lige nu. Altså, jeg er virkelig ikke, overhovedet ikke. Vi skal ikke FNS ham, det er der ingen grund til. Okay. Jeg skal begynde med det med rod, altså jeg... Okay, man er easy. Lad os få et bowshot. Ja, okay, ikke så... Han spiser gabel. Den der fik vi lige ham. For satan, get away from me. Okay, man er ikke easy åbenbart, måske. Oh shit. Okay, sådan der, vi har vundet. Yes, den er også, den er super. Men i hvert fald, jeg tror det var det, jeg havde for den her video. Jeg ved ikke, hvor lang den blev, men husk at smide et like. Kan vi komme op på 220 likes, så vil jeg være rigtig glad. Det giver mig motivationen til at lave flere videoer. Og hvis I ikke kan, har I nogen af YouTube-accounts, så er det helt okay. Jeg er bare glad for, at du så videoen. Og ja, det var alt det, jeg har at sige for den her gang. Vi ses. Hej hej.